laver jeg et gem. Sådan for dig. Det skal hedde Jeg gider ikke snakke. Mivi. Så trykker man kreativ Nevold. Nu indlæser den det nye gem med liv. Så siger kreativ, men det med liv. Se. Sådan ser det ud. Nu går jeg. Tænke. Jeg gider ikke snakke. Det er for dårligt til. Det er min kanal. Skriv en kommentar. Det skal jeg ikke lige gøre. Jeg har desværre ikke en dyt, så jeg er nødt til at vente til jeg finder noget. Nå. Men se. Mens pauser vi den. Nej. Jo. Nu logger jeg ud af banen. Det er slut, sådan for jer. Så går jeg ind i single player. Gå ind i en anden bane. Hvorfor? Se, her har de desværre heller ikke noget, så den gider vi heller ikke at have. Men så går man ind i Mika Magnus. Se alt. Den her game, så du så. Hvad? Du så på YouTube. Så er det der. Kan I huske den? Nej, det er der ingen, der kan. Den er aldrig blevet bjerg. brugt. Det er den der med bjerg. Det er den kæmpe bjerg, der var på toppen, og den der monster. Lad os se, hvor mange, der har lyst til at dræbe Mika om 5 dage. Det tror jeg nu. Nu ser vi, om der er en minevogn. Det er der. Okay. Men hvor henne, mund? Er det herhenne? Og hænger de her mund sammen overhovedet? Ja, det er derhenne. Men hov, Der er nogen, der har taget 2 gange. hvordan får jeg bygget det igen? Hvor pokker mund der er en? Jeg var med at rette det. Det er vores game, du skal ikke lave noget derinde. Nej. Hov, hvor minevognen? Nej, vi skal derop og køre. Hvor mange glæder sig til at se os køre ned? De siger mig. Hvordan gik du ikke op ad trappen? Pokkers. Hvor var der trappe? Der. Ej. Skulle jeg så bare have haft den i stedet for. Nu kommer jeg op ad den. Så hvordan går jeg op ad den? Du går op. Prøv at se, du kan godt gå derop. Så bare gå op. Det er vigtigt, det kan du lige have. Du vil se på det der. Er det ikke flot? Hvad sagde den? Og hvorhen er der den 9. tog? Kan I se den er flot? Nok oppe i kisten. Hvilken kis? Oppe på bjerget. Hjem. Deroppe. Ja. Det er derfor, vi har lavet den der vandting. Nå, det er så hurtigt at komme ned. Nej, det er som vi kommer op. Du svæver op ad den. Kan du da ikke finde ud af det? Øj, du er klog. Og hvad sker der så, når man skal ned ad den? Du. Svæver man op. Det Hvad kan du så godt. Hvad sker der, hvis jeg dør så? Du går ud til siden. Lige så man godt kan trække vejret oven. Se, nu flyver jeg. Se nedad. Er det ikke smukt? Jordskæld! Og nu tror jeg på vandet igen. Der er jordskæld. Det var nu skyld. Der er jordskæld. Hvad skete der egentlig? Der er jordskæld. Har du ikke stige nogen steder? Nej, Hvorfor ikke? vi tager vand. Den er bedre. Gå dog bagud, mennesker. Ja! Kan I ikke huske den her? Det er den der med vandtingen. Ja, som man ikke kan komme op bare. Jo, I går op ad den hele tiden. Forbandet E. Sig til E, at det er verdens dårligste bogstav. Okay. Alle dem, der siger, at får 100 kroner. Hvad? Alle dem, der siger, at får 100 kroner. Mika. Hvad for noget?
Lad være med at se den her video færdig. Nu stopper I. Nu bliver jeg god, når jeg til sidst kommer op. Er der ikke en torstig? Jeg gider ikke filme det mere. Jeg vil hellere filme noget andet.